Med bag manden, politikeren, landmanden, Rune Kullenbach. Her kan du få et indblik i det hektiske forløb op mod valget den 3. december. Ja, bare kom ind og sæt jer alle sammen, da. Det var da dejligt, I kunne komme. Vi er jo mange i aften. Dejligt. Ja, jamen, bare tag lidt kaffe, gør det. Det vil gerne da. Ja. Ja, alle sammen. Ja, jeg hedder så Hjørdis, og jeg er Rune Kullenbachs pressechef. Det medfører selvfølgelig, at jeg skal hjælpe Rune med at åbne hans e-mails og logge på mailen selvfølgelig også, og tænde computeren. Og selvfølgelig finde browseren, og så hjælpe ham med Facebook. Det er selvfølgelig også en del af det. Det er jo vigtigt i aften. Vi har nogle ting, vi skal snakke om jo, om de frie østdemokrater. Vi har 2 punkter, som kunne til at tage tid. Sådan det. Men det ved vi jo godt. Det vidste vi, da vi startede vores politiske karriere. Eller jeg startede min politiske karriere. I ved jo, hvad jeg mener. Goddag. Mit navn det er Vagn, og jeg arbejder for Rune Kullenbach som logistikansvarlig. Og når jeg siger logistikansvarlig, så er det jo et arbejde, der måske primært står i at holde valgskodagen klar, men til gengæld så spiller den også til perfektion. Selvfølgelig også mig, der tanker den og sørger for, at alt er i orden. For at forklare det første punkt, det er om det var om jeg sidder altså snart. Og det er jo om valget her den 3. december. Og så næste punkt, det er valgvideo, fordi vi skal til valg. Det kan selvfølgelig godt være lidt udfordrende at arbejde med en stadig jysk mand som Rune, men selvfølgelig også nogle spændende udfordringer at have med sådan en stærk mand at gøre. Han stærke hænder. Så se den måde, han kan rive sådan en handball rundt på. Jysk, europæisk præsident. Prøv lige smag. Et samlet Jylland i hele Europa. Og det kan vi her den 3. december. Men Rune... Ja, Vagn. Ja, valget her den 3. december, det er der og med retsforbeholdet. Det er jo ikke sådan rigtigt. Ja. Jeg er heller ikke helt sikker på, at det er sådan, man... Det er en jysk europæisk. Jeg stopper jer lige en gang. Og det gør jeg faktisk af en grund. Derudover så arbejder jeg for Rune Kullenbach, fordi han er en mand. En mand med visioner. En mand, der er praktisk, og en mand, der tør at gå ud og lave det. Og jeg ved, hvordan det er at se sig et idol. For jeg har brugt flere år som kirketjener, og været ganske glad for det. Og nogle gange i ens liv, så finder man et lys. Og nu har jeg fundet et andet lys. Og det lys, det er den mand, som er Rune Kullenbach. Han har en vision, som er så stor, at hvis jeg skal prøve at sætte ord på den, så... Jeg startede ikke de frie østdemokrater ved at sige nej. Jeg startede ved at sige ja, Rune Kullenbach. Ikke også? Skal I lige tænke på. Sammen, der kan vi alt. Ja, det er måske lidt svært at sætte ord på, men han er i hvert fald en mand med visioner. Så hør lige ordet, ikke også? Europæisk, jysk, præsident. Og sådan er det. Jeg har en baggrund som brugsuddeler. Ja, i lokale supermarked selvfølgelig. Men jeg har fundet mit kald i Rune Kullenbach og hans sag, hans store visioner for de jyske aftryk, som vi har brug for. Jamen, det var jo sidste punkt for i aften. Så der er faktisk ikke mere at sige. Ja, Vagn, du må gerne lige hælde op til mig en gang. Tak da. Ja. Jeg vil lige have en inden man smutter. Kan jeg lige sætte den på plads igen her. Faktisk til et punkt eventuelt, Rune. Jeg tænkte, valletten, skal den ikke ud og rulle igen snart? Ja, så kan det lige køre den igennem som logistikansvarlig. Nej. Men som logistikansvarlig, så vil jeg jo gerne planere det, så den er klar. Vi kunne bruge den til den nye valgvideo, det er fantastisk. Nej, ved du hvad, nu skal I høre. Den er røg i en hurtig handel, og så er det. Jeg gider slet ikke sidde og skal forsvare sådan noget over for jer. Tak for i aften. Det er min kande.
Hvad er der sket med den elskede kamplet, kendt som Valetten? Hvad har Rune Kullenbach købt i stedet for? Og præcis, hvor hurtig en handel var det egentlig? Følg med i næste afsnit.